Hallo drenge og piger, det er Mathias Denis her. Jeg vil bare lige vise jer lidt fyrværkeri fra Aldi år 2013 til år 2013. Så har vi sådan en flowerpot her. Den ser meget god ud. Og det var bare dit ord. Nå, vi spiller nemlig også GTA. Nå, så er der sådan en flowerpot. Den tror jeg er meget god. Ja. Lidt kommentarer til alt det der. Ildringe, de er faktisk ikke så gode, som man regner med. De slår bare rundt, og så kommer der lidt ild. Så de er faktisk rimelig kedelige. Så har vi det her. Jo! 2 kanonslag. Nej, faktisk 3. Fordi her der kan I så se, der er 2 væksende kanonslag i. Så her, kæmpe kanonslag. Jeg vil faktisk regne med, at der er 32,2 gram krudt i den. Ej, du skal... Der rører lige lidt krudt ud af. Og det krudt, jeg har lagt i, det er fra heksehyl. En hel masse af dem her. Altså fra et stort heksehyl. Så har vi sådan her. Knaldkæder. De siger, de er meget gode. Det er fra alle sortimentet. Alt sammen. Så er der den her. 0,7 gram i. Jeg har bare fået den med min mobbror, så det er jeg glad for faktisk. Det er fra T. Hansen. Og så prøv at se forskellen. Den her er der 0,7 i. Nej, 0,8 i. 0,7 i. Den er også rimelig stor, den anden der. Så jeg glæder mig til at fyre den her af. Det har jeg ikke prøvet. Okay. Så kommer vi til large. Sådan et large her med 4,5 gram i. Det er faktisk ikke så meget, som man regner med. Det kan I se der. 4,5 gram krudt i. Så T. Hansen heksehyl large. Så det er fra T. Hansen. Nå, jeg er lige ved at vælte. Nå. Men så har vi sådan en kejle her. Med lille meget effektfuld fontæne, som i lysende blåregn vokser til. Flere meters højde. Fontænen har en fantastisk afslutning med glitrende sølvregn. Den er god. Så har vi sådan en her. Stjernedrys. Den er god. Så skal I skal bare lige vide noget. Så skal I sætte en røgbombe her. Sæt alle lunderne sammen. Og så tænder I. Så ser det fedt ud, når de flyver opad. Så det skal I gøre. Så er der sådan en rummerlys her. Og der rummerlys. 15 kugler i. Så kan I se den heks, der ligner min lille søster. Nå, kan I se hende? Der ligner min lille søster. Hun har også sådan nogle blyanter op i næsen hver dag. Eller fuck, det er deroppe i. Og ja, den er meget god. Så har vi den her. Inspector Gadget. Den er ordentlig lang. Så det kan lige ligge der. Så kan I se, hvor lang den er. Og den ser sådan her ud. Så ja. Og der står vist højdegående raket, der eksploderer med rød og grøn effekt. Og meget. Hvor er der vist i? Jeg kan sgu ikke lige huske det. Ja. 21,8 gram. Der er den meget i. Ja. Så det var alt mit fyrværkeri. Vi ses. Send en kommentar og sig, om den er god eller dårlig. Vi ses.